Yeah. Vil I høre, jeg kan sige som en klovnebilshorn? Nej. Okay, så gør det. Klovnebilshorn. Fuck, hvor var det en patetisk lyd, det der. Hej. Og velkommen til. I dag, der spiller vi Fortnite, og der er kommet en fantastisk update. Der er simpelthen kommet de der respawn bands, som har været, de har været lige længe. Man har kunnet se dem rundt på mappet, sådan på lang afstand en gang imellem, eller i replays, tror jeg også, man har kunne se dem. Så de har været lige længe, og nu er de her endelig. Og det er dejligt. Fordi så er det sådan, at hvis man dør off-spawn, så skal man ikke, altså hvis det er du for eksempel, så skal man ikke til at begå selvmord, eller hvis det er what, så skal man bare ikke sidde og kede sig, fordi de tre andre, de spiller videre, så har man en mulighed for at blive revivet igen. Der er så tid på, men altså, det er også fint nok, at der går endelig tid. Så det er nice. Så det spiller vi simpelthen i dag. Sammen med, ja, faktisk en hel del. Først sammen med Fondak og Bimse. Og så bagefter, så spiller vi lidt med Saki. Og så joiner Isko og Nufi. Og så også Bimse igen. Og ja, det er faktisk en hel masse, vi spiller med. Vi havde en masse gode games, så det får I nogle clips af her. Men inden I får de clips, bare lige sådan, ikke tror jeg har glemt det. Uden køn i itemshoppen. I køb lige hvad I vil. Når I bruger min kode, så er det bare godt. Og også lige en anden ting. Husk lige at abonnere på kanalen, hvis du gerne vil gøre det. Jeg har lige nået 9.000 subscribers. Det er fuldstændig hjernedødt. Mit mål for i år, det var at komme på 10.000 subs. Så det tror jeg, der er en år. Så jeg skal tage og få det på et nyt mål. Og det, jeg tænker måske, når jeg når 10.000, det er, at så må jeg prøve at købe et videokamera, eller låne et, eller et eller andet, og så få lavet en roomtour, setup-tour, ting, som folk gerne vil se. Så hvis I gerne vil se det, så må I jo huske at abonnere. Så skal det nok komme på et tidspunkt. Det kommer nok ikke lige noget under 10.000, men det skal nok komme kort tid efter. Ish. Enjoy the video. Er kommet? Ja. Og vi er gode til at dø. Ja. Men vi har så ikke, det bliver super sjovt at prøve. Vi er ikke Nufi med. Han er den bedste til at dø. Han er faktisk rigtig god til at dø. Men jeg tror ikke, vi skal prøve den så meget. Altså, så meget behøver vi heller ikke at bruge den. Ej. Vi skal også vinde jo. Fondok, prøv at høre, nu bestemmer alt. Nu jeg trykker ready. Nu tager du det andet skin på. Nu har du brugt det der i 20 dage i træk eller sådan noget. Okay. Hvad for et skin skal jeg så tage? Bare et andet. Det gør den ikke. Ej, der er ikke han fik et våben. Det er godt, at det er mig, der skal teste det der. Ej, det er ikke... Oh. Jeg skal op og teste om... I kan tage mit kort. Men, ja, men der går tid åbenbart. Ja. Den er, hvor er den? Han er oven på pizzabaren. Han er der i 70 sekunder endnu. Ja, jeg skal op og teste, om tomatmanden gav mange match. Det gør han ikke. Så det her, det er den her bil reboot squad members. Okay. Skal du holde den ind i... Okay. Du skal holde den ind i lang tid. I 10 sekunder. Go. Kom tilbage, kønner. What, det er højt, mand. Det er meget højt, ja. Så kommer der beacon og alt muligt, du. Hej! Og så spawner du bare der, mand. Hvad sker der nu? Nå, der er en cooldown på i 2 minutter, så folk ikke kan bruge den igen. Okay, recharge. Ej, så nu har jeg et våben. Det havde jeg ikke før. Nu når vi snakker om at sluge skjold, ikke? Hvad? Sluge skjold? Ja. Når du vælger ikke stort eller chok? Nej, jeg kan ikke drikke en chok, så er det en. Amen, for 50! Du har givet mig... Når du mangler. Idiot! Altså, lort idiot! Det gør det. Jamen, hvad? Får du sniper, eller hvad? Åh, nej. Nej. Jeg dør bare. Så det er fint. Han trappede mig. Det vidste jeg godt. Jeg tager lige Vimse med. Ja, jeg ville bare lige gerne prøve det, ikke? Så det var bare lige, hvis... han er der stadig, han er der også. Oh, fuck. Er han den ene at løbe? Ja, for mig. Han er ved heal. Men kunne du ikke prøve det? Ja, men jeg kan prøve det igen, jo. Jeg har stukket en med en klinge. Kom så er det... Okay, en dobbelt hit. Wow. Jeg kunne have først mig. Der kommer en mere. Det er fodboldskin. Jeg vil gerne lige prøve den der vane igen.
Må jeg godt få min lilla pump tilbage, når det er, at jeg bliver raced? Nix. Yes. Jeg blev dobbelt headshot i hovedet af, med en AK. I luften. Hvordan bliver man dobbelt headshotet andre steder end i hovedet? Ja, okay. Wow. Han nok det løber også. Lækket 27 kommer. Jamen, turret. En nok. Nej, så kan der en til bag dig. Ja. Åh, kan jeg. Der er en, der lever. Han er en, der lever. Nice. Han er død, han er død. Han er død i stormen. Ja. Der lander en ved tårnet. Der lander en ved tårnet. Jeg kan også gå. Hvor fanden er han? Åh, der er hjemme i dag. Åh, fuck. Hallo? Jamen, jeg har sættet dig. Jeg er ikke med skjold. Nej. Jeg er død. Du trappede mig. Jamen, jeg trappede også lidt mig selv. Altså, det er sådan lidt... lidt spændende. Jamen, det var ikke very nice. Nej, det ved jeg godt. Åh, jeg er byggefejl med to. Hyggeligt. Ja. Jeg starter stille og roligt ud og tager det her ned. En nok. God nok. Det er en orb sådan på vejen opad. Han har ikke med skjold. Ja, hvor blev han af? Jamen det er den grønne der. Nej, min var en rød skjold igen. Ja, en tilbage. Så er jeg med det. Men det mangler stadig en på det her hold. En nok derovre syd. Hvad? Jamen den anden, han er stadigvæk et eller andet sted. What the? What the? Oh. Jeg sad fast! En læge. Det spiller mærkeligt. Der er en med 1 HP. En K-mand. Cool. Nej. Ja. Der er en, der lever. Han død. Nice. Ja. De synes, det fejler mig. Nok et spil. Nede hernede. Sidste person er en Camille. Sidste person er her. Sidste er på min marker. Kom ned og læs her. Oh, wow, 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 wow. Jeg læser lige Bimse. I skyder mig ned. Nice. Juhu. Bada, bada. Uden brug af respawn van. Brugte vi ikke den i dag? Ikke den her. Og i dag har vi brugt den. Vi har ikke brugt den i dag igen. Nå ja, men den her gang. Han satte to traps, det har jeg ikke set. Ej, nu skal vi ikke bruge den der igen. Man kan ikke bygge tæt på den. Ja. Det er en, du bliver snipet. Ja, det skal man passe på med at sige, for det gør fun nok i år, og så gik det galt. Jeg kaldte den bare. Mhm. Du. Så kommer han, eller hvad? Så er du der allerede. Ja. Med alle de gode våben og alle de gode mats. F, man. Jeg skal lige have min pump igen. Det var her, jeg døde. Det er en nok. Det skal jeg også nok. Han er røget ned! Han har ikke noget skjold mere. Nice. Og en ramt 100 over nord. Ja, headshot. Oh, shit. Nice. En her ved mig. Ja, jeg skal lige heale. Vi launcher mig op over. Død her. Ja, ej, nu kommer zonen. Kan jeg nå at få... er der nogen... Ja, der er en lige ude ved dig. Sådan lige oppe ad børnene. Vi har fun dogs med. Kan jeg nå det? Ja, der er en, der er en i boksen. Der er en i boksen. Kommer. Oh, nice, mate! Ja. Den ligger på kanten, den ligger på kanten. Jeg kan komme til det her. Ja, lige der. Skynde dig. Ja, det er også dem, okay. Hvor han kan. Ja, jeg noget fail. Ja. Der er to, der kommer en til. Ja, I know. Det får jeg ikke lov til det her. Der er ikke noget healing. Vel! Der er en til, der er en til. Nej. Eller hvad? Skynd dig! Får jeg lov til det her? Får jeg lov til det her? What the
Oh. Er du seriøs? What? Hvad? Nå, det kommer der. What? Ah! Nej, jeg kommer begge to. Yeah! LOL! What the actual... Hvor fanden får jeg lov til det der? Jeg har en fuld skæg på. Hvor er jeg her? Jeg kan ramme personen, hvad ikke? Nej. Hvor jeg bliver personen. Han kommer nu. Han går væk. Nu. Nej, han står lige her. Ja. Ej, han har meget liv. Ej, det kunne have været sådan et godt clutch. Rip. Ej, det får lov til det første gør, det forstår jeg ikke engang. Nå. Nej. Hallo Windows, lad mig, jeg skal ikke op i tingene nu. Bloom. Der er ikke mere skjold ham deroppe. Der. En Windows, som kommer med en forslag til opdateringer, det er jeg da fuldstændig glad med nu. Nej, det er en silent. Jeg vil hellere have en grå AR end en smid silent. Nej. Jo. Jeg rammer bedre med grå AR. Jeg kan ikke ramme med den der, den snumsehul, den bliver mere spredt end, det er helt sindssygt. En hvad, Fandek? Ja, vi vil gerne lige høre resten af den sætning, faktisk. En bimse på en dejlig fredag. Ja. Hvad skal man have fundet en slidende skar? Jeg har fundet et røvhul! Hey, Jannik! Jeg har fundet et røvhul. Nej, ikke mere skjold, hun er blevet fandme nok. Nej! Hvorfor skal det altid være sådan? Why are you always fun ducks? Jamen altså... Bliver jeg ramt her? Okay. Nej. Kommer der bare en nade? Det skal ikke en skid. Hvad? Hvad? Jeg holder min numse til at holde ned. Jeg har dobbelt headshotet ham. Jeg skal sige dobbelt headshotet ham i hovedet igen. Jeg har dobbelt headshotet ham med min. Med mit røvhul. Er det? Ja. Det tror jeg godt, han kunne lide. Der er 8 personer i livet. Det tror jeg ikke. Teams, stille og roligt. Okay. Hvad sker der? Jeg fighter ham meget kønne. Kom her. Bum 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 bum. What? Bimse, jeg, what? Og du er jeg lige, jeg kommer med så reddet dig. Hey. Nice. Yeet. Jeg er boogiebombet. Hjælp. En død. Det var ham. En bunny. Der er nogle bagfra. Der er nogle flere. Øst. Jeg har lukket en! Hjælp mig! Help me! Han kan ikke ramme. Ja, vi har ikke noget... Yes! Godt. Ja, vi lader nu finde den der. Så går vi hen og tester det. Yes! Det er alt under kontrol. Lad lige være med at få lige ham derovre, jeg lukkede. Hvor er han? Derovre, hvor min ting er. Ja. Den vi venter. Kønne, hvor min ting er! Du hvor kan se min ting! Venstre! Det kan jeg sgu da også. Kig nu, kønne! Kig! For helvede, kønne! Det har jeg sgu da lige glemt. Hvad laver det du herovre? Jeg må ikke få kæret, okay. Her kom Mujaffa Joe, der lige var død. Getting in! Det var nok ham der. Ja, det var ham. Ja, det var ham der. Det var bare, jeg har ikke mat. Nej. Han er død. Så tag mig dog op, kønne! Jeg kommer og tager dig rolig, rolig. Men går den hurtigere og hurtigere? Men han kommer til at have mere liv end mig. Ja, det gør han. Hvor meget liv kommer man på? 100, og du spawner med en grå pistol. Det er faktisk ikke 1 HP. Der er en mere. Faktisk 2 1 HP. Han er der lige under. Han er der. Dø ham, dø ham, dø ham, dø ham. Jeg har dødet ham. Og nej, ham er også død. Så må de kraft i mig. Han er hvid ham, ja. Nej, han er før hvid. Han har brugt en medkæft eller noget. Han er død. Så tester vi fam igen, Nuffy. Dø mig, dø mig. Nu går lige din A der. Faktisk lidt ulækkert, du bærer rundt på en død mand, så ikke? Det er faktisk dig, der samler op. Så det er jeg. Det er faktisk rigtigt. Den laver du ikke på mig, den er. Fuck. Yeah. Vil I høre, jeg kan sige som en klovnebilshorn? Nej. Okay, klovnebilshorn. Så gør det.
Fuck, hvor var det en patetisk lyd, det der. Ja! Der er intet, Uffi. Nice. Hjælp mig op! Hvad laver du helt derovre, Uffi? Yes! En af. Ja, jeg har en wrist, så jeg kan få ham. Sæt ud igen, når der. Han ramte 50 skjold. Ja, han har ikke noget skjold. Jeg er kun med for at dø, boys! Let's go, champ, let's go! Det er også hyggeligt nok. Jeg henter noppen! Okay, så sammen jeg er lige noget match. Jeg synes, du sagde faktisk noget. Åh, kan du se ham deroppe i vinduet? Ja, jeg kan se, der er egentlig en newbuilding. Ja, jeg er lidt bagved. Sidde hen på den anden side med en, der snipede mig. Jeg vidste ikke. Så det... Ja, men så kommer sammen mig op, kønne. Jeg ligger lige ved siden af Nuffy. Okay. Vent, hvorfor er jeg ikke sådan der? Jeg først kommer på VDF. Har der spawn protection overhovedet? No, tror jeg ikke. Jeg har 12 skud. Fucking hell. Ja, alle mine våben, de er her sgu ikke. Hvorfor? Nej! Så gider min våben ikke skyde. Nå, det går, det er min tur til at... Kønne ham, Resby. Wow! Nej! Så kan Dumpy stupid bum bum! Hvordan er ham der ikke død? Oh shit! Så okay, det er en her, der er en her, der er meget low. Hvis I kan skyde ned på mig... På her. Ja, lige præcis. Lige præcis, Kønne. Lige det præcis. Beat. Det der, jeg sagde meget low, ikke? Det, det mente han også. Ja. Come on, Kønner. Jeg kan ikke komme ind her. Bare hoppe ude på siden, han kan ikke bygge. Ja, ja, ja. 100. Hvor er han henne? En tager han til. Han er lige her. Og nu. Ja da. Kæmpe is. Se for nu. Kønne, tag hans kort. Tag hans kort. Jeg saver ham. Okay. Det er joint. Den anden skal være endte liv hernede. Tak i her. Der er et stort shield til dig hernede. Død. Okay. Jeg får lov til at blive. Vælger at bruge min match fornuftigt, synes jeg så. Ja, det må jeg sige. Okay, der er flere, der står bag mod super. En nok, ja. Hvordan fanden havde hun ikke? Oh my god, jeg har intet lige ved at skifte lige stinket. Altså, jeg har sådan virkelig meget profil, boys. Yep. Ja. Men jeg har 4-5 HP, og det er virkelig. Så det går altid godt. En nok, ja. En her ramt 100. Åh, nej. Prøv at se en bygning, jeg lige får lavet og se her. Hold da. Sagi, måske skulle du have healet bare sådan, hvis okay. Der er nogen, der kommer og rusher sig. Ja. Du kan sætte tag på, ved du godt det, Sagi? Hvis det er to op, hvis det er to. Nå, nå, det har du også. Det skulle du ikke kigge. Jeg kunne ikke se, men nu kan kigge ned. Hej! Jeg kan ikke stå inden i sikker her. Jeg er lige... Du har en bold i siden af dig. Ja. Kiki, er du kønne? Jeg går over og henter noget våben, så. Oh! Ramt 100. Pickaxe! Go Nuffy! Go, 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 go! Gør med den nye pickaxe! Ja, gør det, ja, ja! Kom så! En gang mere, en gang mere! Sådan! Yeesh! Top fragger Nuffy boy! Ole, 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 ole. Det var nemt, det var nemt. Yes, vi dør! Bum! Ej, han er nok. En mere op bag et andet fag. Han løber væk. Jeg kan ikke, man skal gøre det. Han død. Hvor var ham, der læser? Der er et over, der til. Ja, han har shotgun. Han har ikke noget skjort, men jeg har ikke flere af jeres skud. Der er en shotgun, den vil jeg gerne have. Der er en, der bliver wrestled der. Oh shit! En nok. Der er simpelthen en, der kukkede i min hjul. Oh my god, der er en lige der. Oh fuck, kan man ikke det. Jeg hedder nok. Au, jeg kommer tilbage. Åh, jeg blev lige slidet på den væg. Okay, helt. Ups. Det er ikke den ene. Derovre. Ingen masse. Jeg ved at snipe. For helvede! Jeg rammer godt. Det er nogle gamer, dem der. Du er him dirty with the røvhul. Jeg skal bare passe på, at han ikke lige pludselig bare sidder og holder en vinkel, og så sniper mig op igennem. Jeg skal lige have match. Kom igen, kom igen, kom igen. Det er gjort! Det er også et tidspunkt, jeg skal have match. Hvad skal der egentlig her? Dø, dø, dø. Han har en boo, ham her. Der er ingen net. Ja, jo lidt. Ja.
Der er en her. Det er mig. Han nok, han er ikke meget HP. Der er et par stykker, der kommer op ind. Ja. Jeg er ikke blevet vant. Mere stings. What? Okay, jeg troede ikke fandme. Han har meget, ja. Kan jeg få dig op her? Perfekt, ligger midt. Ja, du har selvfølgelig fuld liv. Jeg er ved at forklare dem om røvhullet, Bimse. Det var, hvad fanden var det bare? Suppressed af jer. Ej, skar havde det. Hvor Bimse? En op. Den anden, han... sidder og racer. Og isen er ved at smelte hernede. Jeg siger ikke, det er en trap dernede, men det er sgu lidt en trap. Ja, pas på. En ramt for skjold. En har intet liv. To af dem har intet liv. En nok. Død. Nå, nå. Det var en trap. Efter en god trap. Jeg har fundet et røvhul igen. Jeg har også et røvhul. Sådan. Ej, jeg står lige nede med en ballon. Han er endnu liv. Han er nok. En er også lidt til low her. Hvorhenne? Okay, jeg stink. Jeg er død. Jeg er død. Oh, nice. Jeg er nødt til launcher. Lande oven på... en nok oven på et factories. John Wiggy boy. Mates. Ingen idé. Okay, det er en eller low, ja. Det var skønt low. En nok. John Wiggy boy, kom op til dig, Vader. Vader. Jeg dør. Den. Hej, hej. For Riz. Han er død. Han er død. Noget du isker. Nice. Ja, han er headshot, der er en, der skjort. Han er nok. Au, der er en, der står med sats. Du-du-du-du-du-du! Pickaxe kill! Ja. Okay. Damn! Han prøver meget. Ja. Bare kom ned. Nå, det er han. Ja. Jeg har set med pickaxes. Ja. Hvor er han henne? Han er et hit. Efter ham! Hvor er det vildt bløj? Han opstiger. Han er død. Ej. Kap.